Det her, det er en illustration i kunsten at binde en butterfly. Jeg har taget en butterfly her, eller jeg har faktisk taget 2 forskellige. De er fra det danske mærke Blikfang. Og det gør det lidt nemmere for jer at følge med, fordi jeg så har taget 2 forskellige farver og sat sammen. Og det giver også en rigtig fin effekt. Den nemmeste måde at forklare, hvordan man binder en butterfly på, er nok bare at bede jer om at tænke på, hvordan I binder jeres sko. Eller snørbånd i jeres sko. Det er fuldstændig det samme. En god måde at lære det på også at starte med at binde dem rundt om sit ben. Man starter med at slå en knude, som jeg har gjort her, ligesom man gør på snørbåndene. Og her skal den, som I før havde på jeres højre side, være den længste af dem. Det vil sige den øverste af dem nu. Herefter tager man så den nederste, danner en lykke, ligesom man gør på snørbåndene, og kører den øverste her rundt om, og igennem om bagved på den lykke, der så er her om nu også. Det vil sige, at den skal rundt om her, så skal den over på jeres venstre side, og så skal den proppes igennem på midten, så man stadigvæk har fat i snippen her. Og så trækker man ellers bare til på den anden side. Og så retter man. Sværere er det ikke. Når man så sidst på aftenen gerne vil have lov til at vise, at man altså selv har bundet det her, jamen så er det altså bare at trække i de 2 enkelte snipper, således. Og så kan man få lov til at rende rundt og lege James Bond resten af aftenen. Sådan gør man.